Hvis du gerne vil have mere ro, overskud eller forandring i dit liv, men oplever, at du bliver ved med at falde tilbage i de gamle mønstre, så lyt til det, jeg siger i denne her video. Problemet er nemlig ikke, at du mangler viljestyrke nødvendigvis. Det kan være, at forandringen ikke sker der, hvor mønstrene faktisk ligger. I løbet af de næste par minutter, så vil jeg vise dig her i videoen, hvordan du kan skabe reel forandring, uden at skulle analysere alting ihjel eller presse dig selv endnu mere. Det her er til dig, som har prøvet at forstå dig selv, men som mærker, at indsigt alene ikke er nok. Jeg hedder Julie, og jeg arbejder som hypnosepsykoterapeut. Jeg har i mange år hjulpet mennesker, som er både kloge og reflekterede og motiverede, men som alligevel godt kan sidde fast i gamle reaktioner, følelser eller mønstre. Så derfor ved jeg præcis, hvor det ofte går galt. De fleste forsøger at løse deres udfordringer med deres vilje, deres kontrol eller ved at forstå dem endnu bedre. Og det giver ofte en midlertidig lettelse, men mønstret bliver ved at vende tilbage. Ikke fordi der er noget galt med dig, når du også oplever det her, men fordi de mønstre, du kæmper med, styres af din underbevidsthed. Det, som skaber varig forandring, det er at arbejde med dit nervesystem og din underbevidsthed, og ikke arbejde imod det. I hypnosepsykoterapi så skaber vi adgang til de her lag, hvor automatiske reaktioner, overbevisninger og følelsesmæssige spor de ligger. Når vi arbejder der først, så kan tanker, adfærd og hverdagen følge med automatisk bagefter. Jeg har set mennesker gå fra konstant indre uro til en følelse af ro og selvkontakt, fra selvkritik, fastlåsthed til klarhed og retning og mere lethed i hverdagen. Og mønstret gentager sig igen og igen. Derfor tilbyder jeg hypnosepsykoterapi igennem min praksis. Et trygt og professionelt forløb, hvor vi arbejder i dybden, i dit tempo og med fokus på varig forandring og ingen hurtige quick fixes. Så hvis du er klar til at give slip på det, der holder dig fast, og dine gamle måder at tænke på og skabe forandringer der, hvor den faktisk sker, så kan du booke en tid direkte fra siden her. Eller du kan læse mere om min hypnosepsykoterapi og hvordan den foregår hos mig.